Jeg er... Jamen, du skal få også den spasser. Nå. Jeg hedder Martin. Martin Løbbrun. Hvad er det meningen, jeg skal slå ind på ryggen? Gylde igen. Det er mig. Oj, du er fed. Ryste lidt med dilleren. Tykke dyr. Nu skal jeg vise dig. Prøv lige her. Sådan her danser han handicappet.